Så kom dagen, mine damer og herrer. Så kom dagen. Mine damer og herrer, hvad sådan du er, velkommen til, min andre demotorer. Velkommen tilbage til InnoVideo-kanalen i dag. Så det blev tid til en video, som jeg ikke glæder mig til. Fordi i dag er det blevet tid til Forfeit FIFA. Så mig og en af mine kammerater, vi har været ude at handle. Og vi har købt 6 ting, som jeg vil sige ikke smager godt. Og det tror jeg, der er rigtig... rigtig mange, der vil sige. Så i dag, mine damer og herrer, så er det tid til en video, som jeg håber klarer den godt, fordi ellers så er det her spild af min smagsløg. Som dem her, lad mig lige gennemklog reglerne. Jeg kommer til at spille nogle kampe mod ham her, som er en af mine venner, som I kommer til at se her i videoen senere hen. Og det bliver sådan, at for hver eneste mål, jeg lukker ind, så skal jeg tage en skefuld af den her dejlige chilisauce. Og det er ikke, hvis jeg lukker 1 eller 2 eller 3 mål ind. Det er bare for hver eneste gang, jeg lukker et mål ind i en kamp. Så pauser vi kampen, og så tager jeg en skefuld af det her. Og tro mig, det her det kommer jeg til at bekende mig med meget i dag, fordi at, jeg kommer til at lukke mål ind. Så er vi kommet til det punkt, hvor det er, at hvis jeg taber en kamp med 1 mål, så skal jeg tage intet ringere end et shot af den her citronsaft. Det er ikke slemt. Hvis jeg taber kampen med 2 mål, så skal jeg tage... så skal jeg spise løg. Og det er ikke hvilket som helst løg. Nej, det er rå løg. Så det ser vi ikke frem til. Og så vil jeg gerne sige, at nu begynder vi at komme hen til den lidt mere nasty ende. Fordi at hvis jeg lukker 3 mål ind, så skal jeg spise det her. Det er skibbelost. Det er det. Det kan jeg ikke komme udenom. Det er det. Hvis jeg lukker 4 mål ind, så er det sardiner. Ja, det skal lige siges, det er sardiner i solsikker til jer, der spørger. Det kan man ikke se på kameraet, men det er det. Prikken over id, mine damer og herrer. Hvis jeg lukker 5 mål eller mere ind i en kamp, eller ikke lukker 5 mål, hvis jeg taber 5 mål, så vil sige, hvis kampen den ender 9-4, så er det stadig kun 5 mål. Men altså, hvis den ender så meget, eller altså 5 mål eller mere, så er det hundemad. Og det er paté. Jeg ved ikke, om det har noget med det at gøre, men... det ser ikke godt ud, og det er hundemad det her, så det... ja, I kan se det her. Hundemad. Jeg tænker ikke, der er så meget at sige. Det er jo reglerne. Lad os komme i gang med videoen. Den kommer her. Jamen, jeg er faktisk klar. Ja, det er jeg også. Så vi laver lige sådan en her. Der er sådan et hundeansigt på den der hundemad, og den sidder og kigger på mig. Og bare siger, jeg vil ind i dig i dag. Okay, og du, der er no mercy fra din side, eller hvad? No. Okay, jamen så må jeg nok hellere lige spille den lidt mere sikkert her. Ja, det kan du selvfølgelig. Nej, kan du ikke? Nope. Godt, Goretzka. Velkommen. Åh, der kommer det. Det her, det kommer til at blive rigtig, rigtig ulækkert det her. Okay, så det her... det er en TSG Fuggerino Chili Sauce. Så tager vi den. Oh shit, hej mikrofon. Okay, så er det ind. Hold da kæft. Okay. Ja, det er stærkt. Vi skal videre. Vi har en kamp, der skal spilles. Du skal have noget mere. Her har vi den. Og fortsæt. Men ja, det er meget godt. Men det er meget stærkt. Okay, kan vi fortsætte? Ja. Jeg skulle tage mælk med. Ej, det vil gøre det bedre for mig. Det skal vi ikke have. Masser af plads. Det er en 3 mod 2 her. Vi skal ind med den her. Kort i hjørne. Ja tak, mine damer og herrer. Det var ikke et godt mål. Kom så, Mbappe. Kom til Babs. Okay. Godt, Alaba. Synes Alaba godt. Han har altså været dagens spiller indtil videre. Ja, og et mål er et mål. Det er det, jeg plejer at sige. Ja, jeg vidste, du ville gøre det der. Kom nu, Nøjer. Nøjer, prøv lige. Hvorfor skal målmanden bare ligge sig sådan der nede? Sådan der. Hurtigt tag. Okay. Det smager ikke ligesom... Det begynder at smage bedre og bedre. Ja, værre og værre, mener jeg. Hvorfor bliver det ikke mindre stærkt, når mere man tager? Det giver mening nu, hvad jeg siger på den måde. Der bliver meget varmt herinde.
Rebound mål igen! Jeg synes, jeg siger det bare godt. Rebound, rebound mål godt. De har hjulpet mig i dag. Vi er tilbage på citronsaft, mine damer og herrer. Oh my god. Okay. Nej. Okay. Jeg ved, du kan nogle ting her. Okay, og målmanden lægger sig ned. Det her er godt. Det, jeg siger det bare godt. Det piner mig virkelig, at min målmand, han ikke bare kan hoppe til siden, når han kan regne ud, det der, han vil komme. Nå. Vi tager en mere. Det begynder at stinke mere og mere. Her har vi den. Ej, hvor smager den ikke godt. Nej. Hvis du scorer nu, så er vi oppe på brien. Godt, det der, okay. Davis. Okay, vi har stadig en halvleg tilbage, så du kan nå at få den op på brien, men det er jo i går med her første halvleg done. Og lige nu, så er det ja, så er det et løg. Åh, Müller, du er seriøst, du er så klumpet, du er, mand. 68 pace, og ingen form for fleksibilitet eller acceleration i ham. Ja, det er Briosen, der kalder. Nej, det er Skimmelosen, der kalder. Nu er det ikke det? Okay, lige nu der er vi på Skimmelost. Okay, nu begynder det her faktisk at blive en lille bitte smule seriøst. Femte. Åh. Oh. Nå, Müller, du... Okay, hvorfor valgte jeg Bayern München? Det sker ikke, det her. Vi skal ikke op på den til din. Det er ikke så din lige nu. Hvorfor kan en nordmand ikke hoppe til siderne? Okay, vi ligger på sardinen lige nu. Jeg vil lige sige, jeg er ikke dårlig. Jeg har bare valgt Bayern. Jeg fik det i næsen. Hvis du vil lade sådan, at du prøver den her øjne. Jamen, det er fedt, ikke? Det er et fedt spil. Fie fine 20 damer her. Okay, lige nu der lyder skimmelåsen faktisk. Jeg er kommet til det punkt, hvor jeg skimmelåsen lyder faktisk ikke så slem igen. Okay, det her det er for hundemad. Nej. Okay, jeg vil altså gerne lige sige... Det her det begynder faktisk at blive en lille smule halvpinligt. Jeg vidste, vi skulle købe flere ting. Jeg vidste ikke... lige nu der er vi på det værste shit. Det er dødsfald, det er ikke livsfald, det er dødsfald. Nå! Jamen, det skete. Det skete. Okay. Og hvad er vi så ud i her? Ja, og nu er det guaranteed hundemad. Prøv at se. Engang, Nøya, han gik bare ud og kiggede på den her. Han gad ikke engang prøve. Altså, seriøst. Alright, chili sauce omgang 8 for den. For første kamp. Lad os se, husk på det første kamp. Jeg stinker mukken, ikke? Okay. Den er ikke så slem længere. Okay, det her, det er for, at jeg stadigvæk spiser hundemad. Det hedder pis, faktisk. Okay, sådan er. Sådan er. Og der er ikke offside? Nej, det er der ikke. Super. Okay. Vi skal bare have et mål mere, så vi er nede på sardinen. Det er stadig hundemad. Ah, ja, det er stadig hundemad, men nu, vi kan godt score et mål mere. Mit asshole brænder legit efterhånden. Okay, det er det. Okay. Okay, så. Nu skal det ske. Nu skal det ske. Løb, come on. Det her, det er for, at jeg ikke skal spise hundemad. Du kan ikke frighten det! Nej! Synes, det der går. Det, okay, er vi ikke enige om, det er kriminelt? Husk, det skal være en spiseske. Så nu er vi ude i, altså vi starter ud værst. Okay. Hvis det var surstrømning, overvej det. Okay, jeg lige nu der er jeg bare glad for, at jeg kan føle som et sart menneske. Det kan jeg faktisk rigtig godt forstå, du har. Okay, altså shoot, jeg siger bare godt, det her det ligner. Hvis ikke jeg vidste, at det er hundemad. Så kunne jeg sagtens tro, at det her det var en eller anden fucking menneskelort for et eller andet kinesisk barn. Okay, er det her, jeg vil sige, at det her det er fint. Okay. Vil du tage ledet, Sjøt? Okay, jeg er klar. 5, 4, 3, 2, 1. Nu. Ej, det kan jeg ikke. Det skal du. Du skal synge det. Det kommer ikke til at ske. Så det er ikke fysisk set muligt. Så må du tage en sardine. Altså, du skal synge det. Okay, så vil jeg have en lille... Jeg tog altså også en rimelig stor gaffelfuld der.
Okay, jeg tager et mindre stykke, og så prøver jeg at se, om jeg kan spise det. Vi tager det her, hvis I kan se det. Nej, det her, det skal nok synke. Shit, jeg kan ikke lide det her. Hvorfor kan hunden lide sådan noget? Jeg siger det bare godt, der var et halvandet sekund, hvor jeg rent faktisk tænkte, jeg brækker mig nu. Shit, det der jeg gør, det var seriøst forfærdeligt. Godt det der, ned med ham. Det er fandme flot. Ja, okay, jeg tror lige, jeg skal lave en udskiftning, for jeg kan ikke gå med tre centralbaks. Men jeg tænkte, hvis jeg taber med fire mål, så kunne det femte mål potentielt have gjort, at jeg skulle tage dem alle sammen. Så jeg kan sagtens jeg kan godt undvære ham. Nå ja, jeg fik fuldstændig glemt at sige, at hvis jeg lukker 5 måneder i den her kamp, så skal jeg tage alt, og det er hundemad, sardiner, skimmelost, løg og citronsaft. Så i den her kamp, der tror jeg, at jeg vil gå efter ikke at lukke 5 måneder ind. Godt, tag stegen. Godt, det der. Godt, Piqué. Hold da, man. Det skal bare væk. Det skal bare væk, synes jeg. Siger det bare godt. På sidste tidspunkt, der har jeg lukket 3 måneder ind allerede, tror jeg. Åh, jeg elsker dig, Piqué. Men det var sidste gang, han fik Chris til at spise en sardin. Nej. Okay, men jeg kan ikke vente med alle sammen. Er der offside? Der er offside. Åh, gud, du findes virkelig. Indtil at du ikke findes om lidt, når jeg lukker mange mål ind. Hvis jeg lukker et mål ind for det der, jeg gør. Ja. Så ved jeg snakke, hvis jeg gør mig selv. Jeg lukker et mål ind for det der. Shit. Jeg begynder sådan at græde. Så på det her tidspunkt på sidste kamp, der tror jeg, jeg havde taget sådan 4 eller sådan noget. Og jeg har holdt den godt, vil jeg sige. Så lige nu er vi på citronsaft. Citronsaft, for mig er det bedste. Har du taget den? Ja. For satan da. Jeg vil faktisk gerne have haft et kort der. Umtiti! Åh, du har lige reddet mig for ikke at dø. Åh, nej. Godt, Sergio Roberto, mand. Hold kæft, man. Lige nu er godt. Altså, for hver eneste gang, jeg redder sådan en bold, der, så er vi et skridt tættere på ikke at få den lortefisk. Kan den fucking fisk løb, mand? Fuck mig. Jeg elsker den kamp her. Nå, han gad ikke fløjte for... Han vil gerne... Okay, there we go. Jeg tænkte bare, hvis han ikke fløjte for dig, jeg så er det bare sådan... Jeg anden halvleg, det er meget udmærket. Okay, shit. Jeg vil gerne lige høre fra dig. Hvad er dine... Hvad går igennem tankerne for dig lige nu? Du skal trykke kryds, så jeg kan få dig til at spise en fisk. Ja. Let's fucking go, mine damer og herrer. Jeg siger det bare godt. Jeg har scoret, hvad? 4 mål. Tryk nu kryds. Og det har alt sammen været rebound. Shit, vil du høre noget sjovt? Jeg ligger lige nu på ikke at skulle tage noget. Jeg var så glad for tanken om dig at lave en klam smoothie. At jeg tænkte... Du får rødt igen nu. Så, nu løber du kraftedeme. Er der offside? Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror ikke, der er offside. Det er der ikke engang. Der er ikke offside. Der er ikke offside. Shoot! Det er virkelig dumt, at jeg spiller ultra offensiv. Shoot! Nej! Okay, ved du hvad? Shoot. Så længe jeg bare ikke skal tage den fucking fisk. Fuck, du skal spise en fisk, mand. Kom i gang. Jeg har ikke blevet pause, shit. Jeg skal lige hurtigt tage det her. Okay, jeg har den. Jeg skynder mig. Det er faktisk ikke særlig stærkt længere, men det er så også fordi, det er 10. gang, jeg gør det. Imagine dig lave den smoothie der. Imagine dig at drikke citronsaft. Okay. Okay, ved du, det er fint nok. Jeg skal bare begynde. Jeg skal bare stille roligt. Jeg tager lige hurtigt det her shot mere her shot. Jeg skynder mig. 11. på 2 kampe. Hvor er det klamt. Nej, vi er videre. Okay, vi er til tid nu. Fisken, den kan ikke ske, men du kan få løjet her. Du kan få løjet, men Sergino Destman, han er inden for at redde mig her. Okay. Godt, Piqué. Synes jeg siger det bare godt. Fuck, jeg har spillet en god kamp her. Kan jeg lige undgå citronsaften? Skal vi undgå citronsaften? Er det citronsaften, vi er ude at undgå her? Nej, det er det. Shit. Jeg skal ikke spise en fisk. Let's fucking go. Shit. Vi har her et glas citronsaft.
som er kommet ud af vores dejlige citron. Og jeg hælder det nu ned. Åh, det smager dårligt! Nå, det smager dårligt! Shit. Shit. Jeg vil næsten gå så langt at sige, citronsaften, den var værre, end at spise det lige så gode mad. Kom nu i gang. Så her skulle videoen egentlig oprindeligt have været sluttet med en valg at tage en golden goal til sidst, og så sagde vi, at hvis jeg tabte den, så skulle jeg tage en sardin. Men så skete det her. Shit! Yes! Shit! Shit!